Har vi voldtægtskultur i Danmark? Nej, det har vi ikke. Kultur er typisk defineret som en række fælles regler og rammer. Det kan være i en lille gruppe, det kan være på arbejdet i skolen eller som her, samfundet. For at voldtægtskultur skal være en ting rent samfundsmæssigt, skal samfundet have normaliseret og accepteret voldtægt. Og det er jo ikke tilfældet. Langt fra. Voldtægt er defineret som en af de værste forbrydelser, du kan udsætte et andet menneske for. Og alene anklagen om voldtægt kan smadre liv, job og forhold. Konkrete eksempler på voldtægtskultur? Det er eksempelvis den 19-årige, som skal i fængsel, fordi hun blev voldtaget. Eller kvinden, som blev stenet som straf, fordi hun blev voldtaget. Eller hende, der får 200 piskeslag, fordi hun blev voldtaget. Eller hende, der skal gifte sig med sin voldtægtsmand, for at sikre hendes ære, efter hun blev voldtaget. Det er voldtægtskultur. Og det har vi ikke i Danmark. Til gengæld har vi en gruppe mennesker, der sammenligner slutshaming, sexistiske jokes og kvinder i reklamer med voldtægt. Og det er jo helt vildt. Det er absurd, at de mennesker ikke har nogen problemer med at udvande begrebet voldtægt i deres ideologiske kamp. Og dermed så nedgør de og håner de reelle voldtægtsoffre. Altså en vittighed sammenlignet med voldtægt. Come on, vi har ikke voldtægtskultur i Danmark. True story.